Højre pind under tråden. Tag masken af, som om jeg skulle strikke vrang. Og så drejer jeg og løfter tråden ind over. Det er godt at stramme lidt. Jeg gentager. Højre pind under tråden. Tag masken af, som om jeg skulle strikke vrang. Og så drejer jeg og løfter tråden ind over. Det er godt at stramme lidt. Hvis man tager den vrangløs af inde i arbejdet, så kan man snakke om, at man kan have tråden foran arbejdet. Så ligger strikketråden på den her side. Så jeg tager min maske af, som om jeg strikker vrang, men jeg lader min tråd ligge foran.